Hej, det her det er lige en hurtig tutorial på, hvordan man bruger AI i Greenreduces Tool. Så, vi har lagt AI ind i Greenreduces Tool, og det får man adgang til ved at trykke på det projekt, man gerne vil putte noget ind i. Klikke på den her, og så det der er kommet til, det er den funktion her, plejer man bare Activities. Nu har man også mulighed for at trykke på Documents. Og hvis jeg klikker på den, så kan jeg se, at nu åbner der en side her, hvor der ikke ligger nogen dokumenter. Den AI, der er tilgængelig lige nu i Greenreduces Tool, er en afkodningsmaskine, så at sige, som kan afkode dokumenter. Så hvis man vil have afkodet et dokument, går man herned og trykker på Add Document. Så finder man, jeg har forberedt mig lidt, lagt nogle forskellige bilag klar her, så kan man for eksempel finde bilag her, der indeholder nogle forskellige fakturer. Der kunne være den her, det er noget krydsfiner, der er blevet købt. Så klikker jeg sådan set bare på den til åbne her. Og så kan jeg se, så kommer dokumentet op her. Og så kan jeg trykke på den knap herude, der hedder Generate. Og så afkoder systemet bilaget. Og når det er færdigt med ligesom at afkode, hvad der er elementer i det, så bliver det lagt hernede under. Så vi kan se, at det popper op her. Så der er det et relativt lille dokument, det går ret hurtigt. I kan se, at jeg har fundet en particle board her, som der var på fakturen. Det kan jeg så gå ned og sige, klik på den her. Og så kommer jeg ind i den, så kan jeg se, hvad den har fundet. Og hvordan den har afkodet det hele. Og så kan jeg tilføje det. Det der bliver lagt ind som AI bliver altid lagt ind som draft til at starte med, fordi det skal godkendes af et menneske. Så jeg kan sådan set bare fjerne her noget, og så kan jeg godkende det, hvis jeg er tilfreds med det. Jeg vil lige vise en anden måde. En anden detalje, det er, at hvis du gerne vil se, hvad AI har fundet, og hvordan den er afkodet, kan du trykke på det grønne felt heroppe. Og her kan du se, hvad er det, den er afkodet til det element, der ligger herinde. Så kan du ligesom track det på den måde. Hvis du vil, kan du også gå hen og trykke på den her, og så kan du altid downloade det element, eller den faktura, som er blevet lagt ind. Så hvis du har mange ting liggende, og du har lidt tvivl om, hvad det er, den her har afkodet, så kan du altid gå ind og finde dokumentet her. Ja, nu siger jeg Save and Close, og så kan I se, det ligger stadig her. Det ligger ikke inde under Activities med en udledning endnu. Det gør det først, når jeg går ind og siger, enten gå ind og fjerne som draft, eller gå op og trykker på de tre prikker her, og siger Publish All. Og siger Publish All. Og nu vil I se, nu er der kommet udledning på. Hvis jeg går herover, så kan jeg også se, at den ligger her som udledning. Hvis jeg så skal lægge den her faktura bestemt sted hen, så kan jeg gå op og trykke på den her, sige Select One by One, markere den her, og så sige, at den skal lægges over i, hvor jeg nu har lyst til at lægge den. Så finder jeg forskellige kategorier her. Nu er det noget indkøb. Den der, og så smider den derover. Så bliver den også lagt derover. Så nu vil den ligge nede under den kategori, jeg har lagt den i, som er hernede under indkøb. Og sådan kan man egentlig fortsætte. Heroppe er der en funktion mere, så hvis I gerne vil se dokumentet ved siden af den afkode, så kan I åbne op her. Så kan I se, hvor meget den er genkendt. Hvis den ikke er genkendt, vil det stå herunder. Og så kan I se jeres fakturer her, og hvordan den har afkodet det. Og man kan bruge det her til alle slags dokumenter stort set. Så det her, det var en pdf, I kan hente fra Pleo. I kan også tage skærmbilleder for eksempel. Jeg har taget et skærmbillede her. Det er en køb af noget mad, jeg har lavet. Og så kan jeg sådan set bare putte den ind, og så bede den om at afkode det. Så den uploader det, og så siger jeg Generate, og så kan jeg gå i gang med at afkode, og vil forstå, hvad der ligger der i. Hvis der er noget, som den ikke afkoder, så skal man så selv lægge det ind manuelt. Hvis den siger unrecognized, så kan det enten være, fordi det er noget, der ikke har en CO2-udledning, og det kan også være, fordi at det er noget, der simpelthen ikke har kunne forstå, og så skal man selv lægge det ind. Men her kan I se, den afkoder faktisk det her ret så fint. Så kan jeg gå igennem alt det her og kigge, om jeg er enig i det. Og når jeg er tilfreds med det, så kan jeg bare gå ud og gå lige ind på den igen. Og så siger vi Publish All. Publish All. Og så lægger den her under Activities. Jeg kunne også give den andet navn, hvis jeg har lyst til det. Så jeg kunne gå herop og sagt, at den skulle hedde mad. Gennem det. Og så kan jeg gå op, som jeg gjorde før. Select One by One. Og så sige, at den her mad, den skal lægges, hvor jeg nu har lyst til at lægge den. Så det er sådan, man kan bruge de her afkodninger. Man kan også, hvis man vil gøre det en lille smule mere komplekst, så har jeg leget lidt med det. Og prøvet at lave for eksempel Excel-ark. Så
Her kan man for eksempel have en, jeg har lavet til min art direction, så jeg kan få dem til at udfylde, hvad materialer de har brugt. Så der er for eksempel scenografi, hvad de har brugt i materialer, og jeg har sat det sådan op, så det relativt nemt kan afkodes af AI, og de udfylder det på en rigtig måde i de rigtige værdier. Så der kan jeg sige, det her det vil jeg gerne have scenografi til at udfylde, og så kan jeg tage den, og så kan jeg åbne her, og så kan jeg bede systemet om at generere det, når det bliver udfyldt. Så den måde kan jeg faktisk få de forskellige afdelinger til at sende mig en Excel, og så kan jeg putte det ind i systemet på den her måde, uden at skulle sidde og taste det hele ind selv, hvor det hele bliver lagt ind på en rigtig måde. I kan se det hele her. Her er der en lille funktion, der hedder, at der er nogle detaljer, som den ikke kunne afkode for Excel-arket. Så hvis der står det, så trykker man bare på den, og så går vi ned og ser, hvad det er. Og så har den ikke vidst, der har ikke stået, hvor meget den har varet, og der har ikke stået, hvor mange af dem, der har været. Så taster det ind, som der måtte mangle af detaljer. Color print stod der også noget. Taster ind den, der mangler. Så save and close. Og nu kan jeg så gå ned og sige publish all, fordi der er ikke noget, der står, at den ikke recognizer. Så jeg publish all, sådan her. Og så er den så kommet hen under activities med det hele i. Og så kan jeg tage det, select one by one, og så lægge det rigtige sted hen. Den sidste ting, jeg lige vil vise i den her lynhurtige tutorial, det er, en ting er, at man så kan gøre det med de forskellige afdelinger, men man kan selvfølgelig også komplicere tingene lidt. Så hvis man vil, kan man lave sådan her Excel-ark, som ligesom tager en hel produktion, som I kan se her, hvor jeg har puttet ind fly, hvor mange antal fly, hvor mange antal fly, hvor mange passagerer, hvor langt den er fløjet, og en note til AI. Det gør bare, at den afkoder det bedre, hvis man ligesom forklarer de forskellige ting, hvordan den skal bestå sig ud. Så der har jeg for eksempel taget en hel produktion her, og sagt, det er alt det, som jeg forventer, der vil være på en produktion. Og så kan man jo selvfølgelig rette til, alt efter hvordan produktionen er. Så man har sådan en Excel-ark, man kan bruge. Så åbner jeg den, og så kan jeg sådan set få den til at generere det. Og på den måde kan jeg meget, meget hurtigt, hvis jeg har et Excel-ark med dataen, få systemet til at ligesom afkode, hvordan udledningen kommer til at være. Så på den måde, så skal man ikke længere bruge så meget tid på at sidde og finde de enkelte kategorier. Man kan faktisk bare få vores AI til at finde kategorierne, som det skal ligge i for en. Og så kan man på den måde lave sin CO2-estimat eller rapport. Det var det, jeg lige umiddelbart vil vise i denne omgang. Jeg håber, at det bliver et godt system for dig, og jeg håber, I kommer til at spare en masse tid. God fornøjelse med det.